Er vi klar nu? Ja. Yes. Velkommen til Bolognese. Spaghetti og kødsovs på italiensk. Jeg hedder Martin Guff, og jeg kan godt lide at lave mad og læse bøger. Og jeg har læst den her bog om Mira. Og Mira, hun er mega sej, og hendes mor, hun går på rigtig mange dates. Og på en af de dates, hun er på, der har hun bare fyldt fryseren op med pizza. Nede fra fryseboksen. Det vil jeg bare lige vise, at det er altså lidt nemmere at lave det selv. Bare lige til næste gang, at Miras mor hun er på date. Eller hvis du nu lige vil lave mad til dine veninder, eller dine forældre, eller dig selv. Så husk lige at læse toeren. Den er derude et eller andet sted. Når man laver sin egen pizza, så er det første, man skal gøre, og det synes jeg er det vigtigste, det er at skrue ovnen helt op, så højt op den kan. Og jeg lover, at den ikke begynder at brænde eller eksplodere. Og så snyder jeg altså lidt, når jeg laver min egen pizza. Fordi at jeg køber altså bare pizzadejen. Det synes jeg er nemmest. Og det må man godt, ikke? Jo, det må man godt. Ej, det klipper vi ud. Kan du ikke klippe det ud? Pizzadej. Sådan her. Du kan også lave den selv, hvis du er mega sej. Men den ruller man bare ud. Sådan der. Jeg må godt skære i mit køkkenbord. Så har du 2 pizzaer. Så har jeg lavet en tomatsauce. Og der har jeg altså bare taget en dåse tomater og blendet. Det er ikke alt for meget af det, fordi så bliver den sådan en lille smule mærkelig pizza. Så det er bare lige sådan at smøre det lidt ud. Så har jeg taget sådan en her. Det er en mozzarella. Den her den er lavet på bøffelmælk. Det smager godt. Og den kan man lige sådan bryde op her. Og så komme ud på. Man kan altså også godt bare bruge den der rede mozzarella, hvis man har lyst. Det her det smager bare lige lidt bedre. Skal man putte ost på sin pizza egentlig? Jeg synes. Det er fordi, jeg kan godt lide ost. Altså, kan man spise ost uden pizza? Eller kan man spise pizza uden ost? Det tror jeg ikke. Mira, hun får pepperoni. Så det har jeg også valgt at putte på min. Og det er bare lige sådan et par skiver ud på. Hørte I lige min mave knurre der? Så kan man lige sådan komme en lille smule olie ud på. Bare sådan der. Og så er den her faktisk færdig. Nu skal den bare i ovnen. Og det er super vigtigt, at ovnen er rigtig varm. Så den skal altså lige have stået et godt stykke tid. Husk lige det. Nu er jeg så heldig, så jeg har en pizzasten ind. Og så skal pizzaen cirka have 6 minutter. Det kommer an på, hvordan din ovn er, og hvor varm den kan blive og alt sådan noget. Hvis du ikke har en pizzasten, så kan du bare tage en bageplade. Og så vende den op og komme den ind i din ovn. Og så skal den være helt varm. Så virker det næsten ligesom en pizzasten. Når du nu har sådan en ovn, så er der også nogen, der bruger varmeluft og alt muligt andet luft og sådan noget. Der bruger jeg bare varmeluft. Og det gør, at der kommer sådan en hel masse luft rundt i ovnen, som er mega varmt. Og det gør også, at pizzaen bliver sådan endnu mere sprød. Så varmeluft, når du laver det. Hvordan ser man, om det er varmeluft på ens ovn? Der sender man bare lige et billede af ovnen til sin mor. Og så kan hun lige svare, hvorfor en af dem, der er varmeluft. Det gør jeg engang med. Men det der, det er varmeluft. Imens pizzaen køler, så kan du gå ned og skrive i kommentarfeltet, det er lige hernede, hvad du allerbedst kan lide at spise på din pizza, fordi så har du faktisk muligheden for at vinde den her bog, så trækker vi nemlig lod om det. Er det ikke det, vi gør? Jo, det gør vi. Trækker vi lod? Ja. Så skal du bare lige skrive, hvad du rigtig godt kan lide på din pizza, og det må altså også godt være et eller andet mærkeligt. Hvis du gerne lige vil læse opskriften, så står den også hernede, og så stikker os lige et like, og så spiser jeg lige noget pizza, mens du liker den. Er det en aftale? Op for flasken og varm. Tak for i dag.